Mød Lars. Han har lidt af et problem. Han har en kæmpe maskine på 40 tons, der skal flyttes fra den gamle til den nye fabrik. Lars tror ikke, at der er nogen i Danmark, der kan løse opgaven. Men så finder han Skaks. De bakser maskinen ud af den gamle fabrik, kører den afsted på blokvogn og løfter den ind på den nye fabrik med en kæmpe kran. Skaks specialtransport og kraner kører de ting, andre ikke kan flytte og løser opgaver almindelige transport- og kranfirmaer opgiver. Deres specialkraner og blokvogne løfter og flytter alt fra paller og til kæmpe vindmøller. Professionelt, sikkert og seriøst. Intet er umuligt. Skal du have kranet eller maskinflyttet? Kontakt Skaks specialtransport og kraner.